Det er faktisk en vin, som er kassationsfarven. Hvorfor kan jeg ikke huske, men det har man simpelthen valgt i branchen for mange, mange år tilbage. De leverandører, som vi har her i Danmark, snakkede sammen og fandt ud af, at det var en god idé at gøre det på den her måde. Så det er, som skemaet er her, og den er egentlig ens også hos vores kollegaer. Der kan så dog være enkelte virksomheder, som i deres eget firma har besluttet nogle andre former for farvekoder. Og det er helt ok, så længe det er så bare beskrevet i den virksomheds sikkerhedsbeskrivelser osv. Og det forholder vi os til, hvis vi kommer ud i sådan et sted. Jeg vil da også lige sige, en af årsagerne så selvfølgelig, at den hvide er valgt, det er, at der jo stadigvæk findes kroge, som fra den oprindelige producent er farvet røde. Vi havde f.eks. i gamle dage havde Crosby-krogen. Vi havde, der findes noget italiensk krogemærker eller kædemærker, fabrikater, som er rødfarvet. Der er Schaeckler, der har rød pind, for eksempel. Så derfor, der ikke findes nogen mærker i løftegrad, meget bekendt i Europa, der er helt hvidmalet, så har det nok været en af årsagen til, at den nye kassationsfarve er valgt.